Er det fint? Måske. Ja, sæt dig ned. Sådan der, ja. Og så tyggegummi. Hvor er du god. Hvad? Tykker du tyggegummi? Må man sluge tyggegummi? Nej, vel? Man må kun tygge på det, ikke også? Du skal sidde ned, så kan du kigge bagefter. Ikke? Du er sød, når du tygger tyggegummi. Smager det godt? Hvor er du god til at tygge tyggegummi? Er det sådan far gør med tyggegummi? Hvad? Er det sådan far gør? Du er dygtig. Skal du kigge? Skal du kigge, hvad far filmer? Ja. Du er sjov. Du er god til at tygge tyggegummi. Ja, ikke sluge det.